Og sæt kyllingerne ind i huset. Hold dem lige så stille, ikke? Godt. Godt, Basse. Jamen, de skal nok tage noget at spise. Laura. Siger den namme? Nå. Kan du ikke putte dem ind? Er lige så stille, ikke? Det er skralderne, de skal bare blive i. Bare ned i kassen med dem. Så skal du fange kyllingerne. Og putte dem ind i kassen. Lige så stille. Lige så stille. Sådan, godt. Og lige så stille også. Godt. Det var godt. Ind med dig, ja. Skallerne, de skal ikke derind. De skal ikke derind, Laura. De skal være i kassen. Ned i kassen med dem. Så tag kyllingerne lige så stille. Ikke? Godt, Basse. Nej, ikke deroppe med dem. Sådan. Du kan bare hjælpe. Er der for mange? Ja, det er også ad. Så kommer de ind til de andre, ikke?